Rose Marie Henriksen på guldmedalje op med Donald Silver. Blev nummer 9 i går og 11 i dagens kør. Samlet en 10. plads i første kvalifikation for Agro Young Rider Cup 2015. Tillykke. Det er en berømt for, de der chance, eller hvad det er. Ja, det er også bare...